faktisk. Er det ikke de der, der har sendt de der nudes? Nudes? Til... Nå, til William. Ja. Måske ligesom, jeg kan finde det. Ej. Det er virkelig... Er du sikker på, at du har set hende? Ej, det er hende. Er det ikke det? Jo. Oh my god. Ej, det er hende. Oh my god. Prøv lige at se. Ej. Fuck, hvor mærkeligt. Ja. Yeah. Jeg tænkte også bare sådan lidt, da jeg sådan så det. Ja, sådan sukker så. Og så totalt falsk. Ja, det var mega sjovt. Så vi spørger faktisk bare ind til, hvad hun hedder og... Eller hvad, jeg ved det. Jo, og så sådan, vi spørger sådan ind til William og sådan noget der. Og hvorfor hun har gjort det her? Jeg synes det. Men ja, så virker det heller ikke så vildt. Ja, mærkeligt. Lige præcis. Ej, ja, det der røde farve, det passer ikke i det billede. Ej, det synes jeg heller ikke. Det er sådan en illustration på billedet.